Vores emne det hedder kriminalitet, og vores overemne det er Sydbyen. Ja, vi har været rundt og spørge og interviewe forskellige folk, som har været i forbindelse med noget kriminalitet og har vidst nogle ting omkring det. Og vi har blandt andet været nede og spørge i Vesterklubben. Og der fik vi så at vide, at der er mange former og forskellige måder at begå kriminalitet på. Nogle kan være, hvor man bare glemmer at tænke sig om, hvor det egentlig ikke er bevidst. Andet kan være bevidst, og noget helt tredje kan bare være noget ikke for at skade andre, men bare for at skade sig selv, som så også er ulovligt. Så som forskellige rygning og sniffning og indtag af forskellige rusmidler. Ja, og så vil vi gerne lige vende tilbage til det med klubben. Og for 2 år siden var det meget værre at være nede i klubben, end det er nu med hensyn sådan. Det var utrygt at være der, det var sådan utrygt at gå udenfor. Der var dårlig stemning, fordi folk de kom udefra. Så har der været drukket alkohol nede i klubben, som så også har været imod klubbens regler. Og så anden form for kriminalitet, der har været noget, som jeg ved ikke, om man rigtig kan betegne som kriminalitet, men det har bare været, at folk har glemt at tænke sig om. For eksempel taget et glas, og så vil de lege bare med det glas, så er det jo så råbt på gulvet. Og det er jo ikke bevidst, at de vil smadre et glas, men bare at de sådan glemmer at tænke sig om, og så det går i stykker og går ud over noget andre og nogle andre. Det med, at folk har drukket i klubben, det er nok fordi, at de sådan føler, at de kan være trygge der, hvis de nu er de første, der prøver at drikke alkohol. Og hvis det nu går galt, så ved de, at de voksne, de er nogen, de kan komme til, uden at de får skældt ud direkte. Selvom de godt ved, at det er forkert at drikke i klubtiden. Og det der med, at der har været dårlig stemning for cirka 2 år siden, det var fordi, der var mange, der kom sådan udenfra. Altså, der ikke var sådan, det var ikke folk fra vores Vesterskole, der kom. Og det var ikke fordi, der sådan var kriminalitet direkte. Det var selvfølgelig nogen, jeg tror, det har været et bomberør, der engang har været ude i skolegården, som også kan have udtrykt. Men ellers har det bare været fordi, det har været folk, der har stået og sådan, og set måske lidt hårde ud, der har stået på skolen. Jeg var selv meget i klubben dengang. Men jeg var selvfølgelig venner med dem, der sådan gav det, der gav udtrykket. Og derfor har jeg ikke sådan rigtig lagt mærke til det, men jeg kan godt se den dag i dag, at det måske ikke har været det fedeste at være nede i klubben, fordi de har været omkring 4 år ældre end mange af dem nede i klubben. Og det kan godt være sådan, det kan godt blive rimelig bekendelse. Ja, og så er der meget salg og stoffer rundt omkring i Sydbyen. Forskellige slags stoffer. Nogle hårde stoffer, andre bare hash og skunk og sådan noget rygestoffer. Og meget af de stoffer bliver taget ude i parken. Hvis du oplever, at dine venner sidder og ryger hash eller tager andre former for stoffer, det er nok mest normalt, at du oplever, at dine venner sidder og ryger hash eller skunk, fordi det er det, man hurtigt skal få fat i, og det er også det, der er billigst. Det ved at ryge hash, det er, at man får nogle hallucinationer, og det gør, at ens hjerne ikke rigtig kan fungere og ikke virker optimalt. Og det er, at du får alle mulige underlige billeder i hovedet, som egentlig ikke rigtig passer. Det kan fx være, at du forestiller dig, at der er en løveløb efter dig, og derfor hopper du ud af et vindue, og derfor kan du selvmord. Det er lige meget, om det er første gang, man ryger, eller om det er 50. gang, man ryger. For det kan ske lige meget hvad. Så bare fordi en af dine venner siger, at der sker ikke noget med mig, så kan det sagtens være, at der sker noget med mig. Ja, og hvis du nogensinde oplever noget af det her ske, så er der heldigvis folk, vi kan kontakte, så der er jeg sådan et godt system her i Silkeborg, og det hedder så SSP, som tager ud og hjælper folk, der har det svært på forskellige måder. Enten hvis de har fået familieproblemer, eller hvis de har stoffer eller alkoholproblemer, eller bare har det svært socialt. Og de er altid der til kontakt, de tager sig rundt til alle.